God aften derude, og rigtig hjertelig velkommen til vores Facebook Live, hvor vi i dag sætter fokus på de grønne smoothies. Og vi kommer altså til at holde fest i dag, ja, til aften i hvert fald. Kommer til at lave 8 slagsen, kommer til at tale lidt om, hvorfor det er genialt at drikke smoothies. Og jeg vil skynde mig at sige, at der noget, alle ernæringseksperter er enige om, så er det jo, at vi skal indtage flere planter. Der er mange ting, de er uenige om, men en af de ting, de alle sammen er enige om, det er, at vi skal indtage flere planter. Så det kommer vi altså til at sætte fokus på. Så bliver der mulighed for at stille spørgsmål. Det vil sige, at sidder vi med nogle spørgsmål, så er der mulighed for at skrive det i kommentarfeltet. Vi kommer også til at køre nogle konkurrencer undervejs. Og den første konkurrence, vi skyder i gang her, hvad skal vi ikke sige, at det er en blender? A2500 med alle tilbehør, som noget helt nyt. Så kører vi A2500, det har vi haft gjort hver gang. Stille og rolig konkurrence. Ja, hver måned så kører vi de her Facebook Live her. Det forsøger vi i hvert fald på. Og der har du altså mulighed for at vinde en A2500. Så allerede nu begynder at skrive, hvilken by du kommer fra. Så trækker vi lod til sidst. Og mens I går i gang med det, så vil jeg også lige vise lidt rundt her. Fordi det er sådan, at vi står på headquarter, High Life headquarter her i Silkeborg. Og hvis nogen undrer sig, hvad er det for en frisk fyr, der står ved siden af, så er det altså den gode Jesper Pedersen, som kører vores mobile juicebar og står for at arrangere dem. Og han ligger vandret for tiden. Så hvis du arbejder i en virksomhed og synes, det kunne være fedt med lidt inspiration og nogle super saftige forfriskninger, så er det altså Jesper, du skal have fat i. Og jeg vil sige, at han er næsten lige så god til at lave juice og smoothie som mig. Han er ved at have nogle kilometer i benene, så ham er vi glade for at have med i dag. Jeg bliver aldrig lige så god som dig, men jeg gør mit bedste hver dag. Ja, det er godt. Lad os lige tage en rundtur her på kontoret, så lige kan se, hvor vi holder til. Men det her, det er sådan vores køkken/fotostudie. Så har vi vores kontor herinde, hvor de sidder og arbejder flittigt også. Det er lige på vippen til at være sort arbejde der, som vi siger i Jylland. Og så har vi vores Bellicon-trampolin her, som vi også er pænt glade for. Så den vil jeg anbefale alle kontormiljøer i Danmark at have. Så har vi lager herude. Vi byder jer godt velkommen her. Så har vi vores lager herude. Og Morten sidder og klipper det hele her. Så det var lige rundturen her. Yes. Men gå ind og skriv, hvilken by I ser med fra, så trækker vi altså løjet om en A2500, inklusiv alt tilbehør her til sidst. Yes. Ja. Det var en god præsentation. Ja, var det ikke sådan en meget god indledning? Så kan man sige, hvorfor skal vi drikke smoothies? Jeg har været lidt inde på det. Det er en god måde at få nogle flere planter på. Man må ikke undervurdere sådan en daglig smoothie, som jo hurtigt ryger op på de her 300 gram frugt og grøntsager og bær. Og regner man det sammen over 12 måneder, så bliver det lige i underkanten af 110 kilo. Så det er altså en formidabel måde at øge sit indtag af planter på. Og det er der rigtig mange gode grunde til. Derudover så øger vi også optageligheden af det, vi spiser, fordi vi får nedbrudt til det, der hedder cellulært niveau. Og det er rigtig, rigtig, rigtig godt, fordi der er faktisk masser af videnskab derude. Blandt andet har vi også en professor, Lars Porskær, fra Syddansk Universitet, som har bevist, at det her med, at jo mere vi findeler de ting, vi indtager, jo større, jo mere optager vi faktisk af de ting. Og det er jo en af de gode ting ved smoothies her, hvor vi jo får blendet det og får det nedbrudt, som sagt, til cellulært niveau, så vi øger optageligheden, vi får en større mængde, og så begynder vi ikke at koge og stege vores frugter og grøntsager. Det er også meget store fortaler for. Nu fik jeg nævnt, at vi laver 8 grønne smoothies. Faktisk, så kommer vi også til at lave en lille suppe, bare fordi vi kan. Så vi kommer også til at lave en grøn suppe undervejs. Men ellers er det jo grønne smoothies for begyndere, det er smoothies til børn, det er morgenmad, smoothie bowls, osv. Yes. Faktisk så er der også lavet en undersøgelse i England, en engelsk undersøgelse, der viser, at vi skal helt op på 800 gram frugt og grøntsager for at stå stærkest i kampen mod sådan noget som hjertekar, kredsløb, sygdom og kræft. Og det er ikke for at stå med elefanten på vejen, jeg siger bare, at vi forsøger at tygge os igennem det hele. Det her, det er virkelig den ultimative genvej til flere planter. Hvordan bruger I smoothies hjemme ved jer? Altså, hvor meget betyder det for jer og jeres familie, Jesper? Jamen, jeg kan huske en gang, jeg var til et foredrag med dig, Mads, hvor du sagde, jamen, hvis jeg hen på eftermiddagen ikke har fået en smoothie eller en grøn juice, så ligesom, der mangler noget i hverdagen. Ja. Og det er jo fuldstændig rigtigt, når man først bliver sådan lidt nørdet, som vi to er omkring smoothies og juice, så går man jo sådan i løbet af dagen og tænker, jeg mangler noget, hvis jeg ikke har fået den. Så det betyder faktisk rigtig meget, og man kan godt gå sådan, hvis der en dag, man er ude at rejse, eller ikke har adgang til det, så er det forfærdeligt næsten. Ja. Ja. Så det betyder rigtig meget, og jeg bruger det rigtig meget dagligt, og jeg laver jo også vafler hver dag og så videre, så vi bruger det rigtig meget i forskellige henseender. Så det kører bare. Ja. Jeg kan i hvert fald sige, for mit vedkommende, så hvis man ligesom trækker juice og smoothies ud af vores, det daglige indtag af frugt og grøntsager, især for vores børns vedkommende, så vil deres indtag af planter falde, jeg vil måske 50-50.
70%, selvom de dog også indtager planter og sådan nogle ting. Men det er jo ikke sådan, at grøntsager er løs af persille og grønkål og broccoli osv. Bevares, de spiser det. Men du ved, her der får man altså virkelig en stor mængde, især set over et år. Og det er jo sådan, vi skal tænke, alle de der begge små, ikke? Jo, og det er jo nemt at snige ind i en smoothie, sådan noget som det, vi har til at lægge her. Mange af tingene er smagsneutrale. Og det, der er interessant, det er også noget som spinat. Jamen, det begynder de faktisk at spise børn, når de også har fået det i smoothies, fordi de lige pludselig får lyst til det. Yes, det er min, og det bringer jo lige videre det, i forhold til det med, at vi kender vores indre miljø. Altså, nu har jeg jo ganske beskeden solgt en 250.000 bøger i Danmark, og jeg har hørt fra rigtig mange mennesker, der fikser sig selv for alle mulige for ting. Folk, der har tabt sig, hudlidelser, you name it. Men en af de ting, jeg har fået allermest af feedback, det er, min mand er begyndt at spise grøntsager, mine børn er begyndt at spise grøntsager. Hvorfor? Fordi vi ændrer hele vores indre miljø, så vi får lyst til at spise nogle andre ting, og det er der, vi skal hen. Så juice og smoothies er som sådan en trojansk hest, i særdeleshed, når vi sætter pengene på de grønne ting. Så det er jo ikke jobber banansmoothie, der ændrer jeres indre miljø. Det er, når vi begynder at læse nogle grøntsager derned. Stille og roligt, så ændrer vi den sammensætning af bakterier, vi har nede i vores tarm. Og det har altså en ret god effekt, fordi vi får lyst til nogle andre ting. Og det er som sagt der, vi skal hen, fordi det bliver meget nemmere at være sund. Mm. Yes. Og så vil jeg også nævne i forhold til børnene, at det kan jo godt være, at de får flere frugter og grøntsager fra morgenen, men vi fjerner jo også ofte nogle ting. Så nogle gange så handler det også om, hvad er det så, vi fjerner. Og det er det morgenmadsprodukter som pif, paf og puff, så skal man ikke være bekymret. Men det er sjovt, som forældre nogle gange bliver nervøse, når man siger, hvad så med en grøn smoothie om morgenen? Så går han jo glip. Nej, han kommer ikke til at gå glip af noget som helst. Træder vi på de her ting, så støver det, og kommer der en vind, så blæser det væk. Så det her, det er jo trods alt levende mad. Og jeg skal ikke se masser af videnskabelig hardcore forskning, der viser, at vi skal indtage det, der hænger på træerne og kommer op af jorden. Og selvfølgelig skal vi ikke til at indtage alt igennem sugerør. Jo flere måder, vi kan få de her planter på, jo bedre. Så ja, og mens vi lige snakker om det, så er der jo gang i chatten herinde, og husk endelig at stille spørgsmål, hvis I har nogen også. Vi prøver nu det hele undervejs. Vi har jo folk med fra Randers og Kommune. Randers Kommune. Og vi har en med fra Bangkok også, for det ikke skal være løgn. Bangkok, så det må da være. Hallo? Er der flere fra Bangkok? Så Bangkok smoothie. Ja, præcis. Vi laver en Bangkok smoothie. Ja, så det er jo sådan 7-8 timers tidsforskel, hvis jeg ikke husker helt forkert. Ja. Ja. Fedt. Ja. Og endelig skyde løs med spørgsmål, hvis I har det. Men ellers så tror jeg, jeg vil skyde festen i gang med en grøn begynder smoothie. Og den opskrift, jeg vil lave, den hedder Kong Kål, og den er fra min bog, Shortcut, som jeg er stående herover. Og de fleste af de opskrifter, vi laver i aften, er fra min bog, Shortcut. Så har man den derhjemme, så kan man altså finde dem. Og ellers så kører vi tilbud på bøgerne. Vi kører tilbud på mange ting i dag. Men en af de ting, vi kører tilbud på, det er bogen. Den kan man få til en 100 mand ind på hjemmesiden. Og det er altså min seneste bog, og det, der er unikt ved den bog her, det er, at det er 4 ingredienser og vand fra hanen. Så jeg har med vilje gjort det så simpelt som overhovedet muligt. Og jeg vil sige, nu har jeg været i gang i 19 år siden 2003. At lave den her bog har været den største udfordring nogensinde, fordi jeg ved så mange ting om juice og smoothies, og det er jo så blevet en kok ned på 128 sider. Så hvert et ord har været på gramvægten, men der kan man altså finde opskriften, og vi sender også et nyhedsbrev ud i morgen tidlig med alle de opskrifter, som vi kommer til at lave her undervejs. Men i og med, at den hedder Kong Kål, så vil vi jo selvfølgelig gerne have noget kål dernede. Den venter jeg lige lidt med, fordi der er et lille trick, når man laver smoothies, det er, at det er en god idé at få de blødeste ingredienser i bunden. Så derfor så kommer jeg lige noget ananas derned, fordi det skal vi have i opskriften. 100 gram ananas, eller en lille skive. Så skal vi have noget avocado i til at give den der meget cremede konsistens. Og vi skal også have noget lime dernede. Og jeg har noget frosset grønkål til at ligge herude foran, som jeg også lige kommer til at tale om. Fordi jeg er jo meget stor fortaler for frostvarer. Så det her med frosset spinat, frosne grønne ærter, frosset grønkål, frosset broccoli, frosset blomkål. Det er genialt. Og tager vi sådan noget som blomkål, jamen, man kan ikke smage det. Køber de der blomkålsris på frosne i supermarkedet, man kan ikke smage, man putter det i. Så det er sådan noget, der er oplagt at putte i. Jeg vil sige nærmest hvilket som helst isdessert, man også laver på sin blender. Det samme med frosset broccoli. Det smager man ikke på samme måde som frisk broccoli. Frisk broccoli er lidt mere bitter i det, hvor det der, det er blanceret. 99,9% af alle de frostvarer, I finder i supermarkedet, de er blanceret. Og det gør det altså også sindssygt nemt, fordi vi ikke skal til at bøvle med det, når det er, vi skal bruge det. Så det kan vi bare smide ned i blenderen. Så er der frost og grønkål også. Jeg anbefaler rigtig meget at have en god blender og en god fryser. Altså, fordi man kan sige, hvor simpelt kan det gøres? Jamen, jeg vil sige, har man banan og citrusfrugt på lager i sit køkken, jamen, så handler det bare om at have de her ting stående, og så kan man mixe banan og lime og grønkål, man kan køre banan og citron og spinat, du ved. Altså, så det der med at få det gjort simpelt og få det integreret, og så vil jeg sige, den her opskrift, Kong Kål, det er faktisk også ugens opskrift i vores smoothie-univers, som vi har. Det hedder Smoothie 365. Og der har vi altså sådan en Facebook-gruppe, hvor vi smider en opskrift op hver uge med indkøbslister. Så den kan man altså finde ind på Facebook. Den hedder Smoothie 365. Og det her, det er som sagt den opskrift, vi kører i den her uge.
Nå, vi skal have noget ananas dernede. Vi skal have noget avocado i til at give den her lidt cremede konsistens. Vi kommer også noget lime dernede. En halv lime, som er groft skrællet. Så skal vi have noget grønkål dernede. Og har man en kraftig blender som Vitamix, så kan man altså bare komme ned med stilk og det hele. Og det samme gælder for midterstokken i ananasen der. Så kommer jeg lige 3 dl vand i, sådan cirka. Det bliver på slump. Og så er vi faktisk klar til at køre en tur med blenderen. Så det her, det er et godt bud på en god begyndersmoothie. Jeg tænder på smoothieprogrammet herovre. Så kører den i 50 sekunder. Så starter den stille og roligt. Havde det været frosne grønkål, som vi har liggende her, så vil den også knuse dem. Vi kan lige putte ind i her. Så kører bussen. Jeg tror, vi er ved at være der. Sådan der. Så har vi altså en kong kål her, og jeg vil sige, kål, det kan jo lyde barsk for nogen, men jeg vil sige, at man ikke er vant til at spise store mængder kål. Altså, man kan fint putte det i blenderen, og min påstand det er, efter de her 19 år, det er, at man får lyst til at begynde at indtage de her ting. Så vi kan påvirke det, vi har lyst til at spise, ved at begynde at drikke de her ting. Ja. Super lækkert, Mads. Der er lige kommet et spørgsmål her, ja. Så der er en, der spørger i forhold til diabetes og sådan noget, kulhydrater. Ja. Har du nogle gode tips og tricks til det, eller hvordan generelt skal man lige forholde sig? Jamen altså, man kan sige, har man diabetes, hvad end det er et eller to, så skal man selvfølgelig holde igen med alt, hvad det hedder frugt. Men jeg vil anbefale igen, selvom du ikke har diabetes, så selvom du ikke, der er jo mange, der har diabetes i Danmark, og faktisk tror jeg, det er omkring 750.000 tallet hedder dem, der har prædiabetes, det vil sige dem, der er lige ved at få det. Så det er jo noget, vi skal være opmærksom på, når vi laver juicer og smoothies, så derfor så har min undertekst på alle mine bøger været drik din grøntsager. Det er grøntsagerne, det handler om. Vi finder mange flere næringsstoffer og mindre frugtsukker. Så har jeg jo faktisk lavet en bog, verdens grønneste juice og smoothie, som ligger herovre. Det er blevet til 8 bøger gennem tiden. Og der er ingen frugt i den her, så det er verdens første bog, juice og smoothie bog uden frugt. Det eneste sødme, man finder i, det er faktisk sådan noget som peberfrugt. Og der skal man jo så også være opmærksom, hvis man drikker et kæmpe læs gulerødder, fordi planter, der gror under jorden, de indeholder mere sukker end overjordiske grøntsager. Så, men det skal man selvfølgelig tænke over. Og så kan man også gøre det, at man tilføjer lidt olie, er også med til at stabilisere vores blodsukker. Man kan spise en lille håndfuld mandler på den måde. Ja. Ja. Cool, men, så dem sælger vi også. Hvad sælger vi den til i dag? Er det en 100-mand? Det er en 100-mand, og vi kunne jo faktisk også godt lige lave en konkurrence med det samme med dem nu, og jeg er i gang. Skulle vi ikke gøre det? Ja, jeg skal gøre det. Jeg tænker da bare, at vi skal finde på et eller andet sjov og ballade sådan i forhold til smoothie-spørgsmål måske. Det er jo meget relevant. Nu har vi ikke kommet videre med opskrift 2, men vi kunne godt lave en konkurrence sådan i forhold til, om folk skal kommentere hen, om de bedst kan lide at drikke deres smoothies to go, eller om de bedst kan lide at lave en tyk smoothie bowl, som jeg laver lige om et øjeblik. Så skriv gerne lige i kommentarfeltet, om du er mest til en smoothie, som du drikker, altså to go måske, afsted, når du skal på arbejde eller på farten bare, eller om du bedst kan lide at få den som et måltid, som jeg kommer til at demonstrere for jer lige om et øjeblik, hvordan man kan lave det. Så husk at skrive det ind lige her nu, så trækker vi løjet her om ikke så lang tid om en... lad os tage bogen derovre, skal vi ikke tage den? Verdens grønneste. Rigtig god idé. Yes. Og husk også hele chancen her, vi kører jo også konkurrencen på blenderen stadigvæk, så de er jer, der måske er kommet på her lidt senere. Skriv, hvor I sidder hen. Der var en med fra Bangkok, der er nogen med fra Beder også rundt omkring, men skriv endelig, hvor I er med Bangkok fra. Bangkok og Beder. Vi spænder vidt i aften. Der er gang i den derinde, ja. Det er fedt. Så jeg tænker, tag du lige en slurk af den der, så kan vi jo stille og roligt måske kigge videre på næste opskrift i hvert fald. Ja, ja. Og jeg vil skynde mig at sige, nu nævnte jeg det her med grøntsager. Altså, jeg vil sige, har man ikke diabetes og så videre, så anbefaler jeg, at forholdet er 50-50, når vi laver smoothies. Altså 50% grøntsager og 50% frugt og bær. Og det er sådan cirka ikke. Og det har jo noget at gøre med, vil det være sundere, hvis de var rene grøntsager? Ja, det er formentlig, men det er jo ikke sådan, at frugt er usund. Vi skal bare tænke en lille smule over sukkerindholdet. Men jeg er jo også af den opfattelse, at det vi indtager, spiser og drikker, det skal smage godt. Fordi hvis ikke det smager godt, så får vi det ikke gjort, og så er det ikke sundt for os. Så ting skal virke på den lange bane. Hvis vi skal holde os for næsen, hver gang vi drikker en smoothie, så får vi det ikke gjort. Det er i hvert fald min påstand. Vi kan motivere os i lang tid. Men der er også grænser. Ja. Så det skal smage godt, og det betyder ikke noget, om I lister en halv ekstra banan dernede, eller der er også nogen, der nogle gange putter lidt ekstra grønt i, og det er så hjerteligt velkommen til. Så ja. Mads, jeg kan lige se, nu snakker du om frosten, og der er mange, der spørger ind til det her med frosne ingredienser. Kan man bruge det direkte? Frosten bær og sådan noget? Altså, hvad er din holdning til det? Altså, Fødevarestyrelsen anbefaler, at man hælder kogende vand over sine bær, inden man bruger dem. men jeg vil sige, køber man hindbær ned i sit supermarked til 7 kroner for et halvt kilo, så får man det, man betaler for. Lort med lort på. Og det er jo i virkeligheden det, der er problemet. Det er jo det her hepatitis, roskildesyge. Det er det, der er udfordringen. Og,
Og nu har jeg været inde og tjekke alle de her gange, der har været problemer med bær, og det her, uden undtagelse, alle de her sager, der har været med frosne bær og smitsom leverbetændelse og Roskilde syge, det har været fra ikke-økologiske bær. Så, men jeg bliver nødt til at sige, at Fødevarestyrelsen anbefaler, at man koger sine bær, eller hvad som minimum hælder kogende bær over, kogende vand over sin frosne bær, inden man putter dem ned i blenderen. Gør jeg det selv? Nej. Jeg har den opfattelse, at hvis man er sund og rask, og er man indlagt på sygehuset, og ens krop hænger i laser, og ens immunforsvar er super udfordret, så er det noget helt andet. Men jeg vil sige, jeg køber så heller ikke de billigste bær. Jeg køber bær af en høj kvalitet, jeg køber altid økologiske bær, og så bruger jeg dem, som de er. Endnu bedre, gro dem hjemme i din egen have, fryse dem ned, så ved du, hvad du har med at gøre. Men jeg bliver nødt til at sige, at Fødevarestyrelsen anbefaler det. Ja. Jeg vil også sige, at jeg gør det heller ikke. Det er simpelthen for besværligt for mig også. Ja. Det tager for lang tid, men vi skal jo selvfølgelig lige huske at sige det der. Men generelt så går det jo meget godt, når så lang tid det er økologisk. Præcis. Ja. Ifølge de sager, der har været i hvert fald. Ja. Godt. Smager den godt, den smoothie? Det gør den faktisk. Okay. Kunne du ikke tænke dig at lave sådan en lækker morgenmadsmoothie? Jo, det kunne jeg godt tænke mig. Jeg tænker også lige bare lige for at vise det her, hvis du lige kan zoome ind herover, så er det faktisk to forskellige blender, der er garanteret mange, der sidder hjemme og tænker, hvad er den ene i forhold til den anden? Og vi har jo faktisk også en to-go-blender herover, en helt tredje, så lige sådan ganske kort, de to store modeller herover, det er vores Vitamix-modeller. Vi har den hedder A2500 her, vi har A3500 herover. A2500 har tre programmer. Den har et smoothie-program, et is-program og et suppe-program. Det har A3500 også, men så har den faktisk også et rengøringsprogram og et dressing-program, hvor man kan lave Nutella og mandelsmør og hummus og pesto og så videre på. Så den har lidt ekstra programmer, sådan lidt mere intelligent. Så er den lavet i stål, men sådan lavet i plast herovre. Men ellers sådan funktionsmæssigt er det samme motor og samme garanti. Vi kører altså 10 års garanti på dem her, så det er sådan et produkt, du skal regne med at have resten af dit liv. Med mindre, at du bliver været 500 år gammel, fordi du laver grøn smoothies hver dag. Ja. Jamen, vi har haft nogen, der er både 18 og 19 år. Altså, haft, du ved, vi reparerer jo vores egen blender. Vi har faktisk værkstedet lige herude og en mand i butikken, som står for det. Men vi har haft nogle, du ved, nogle ældre modeller, hvor der har været en knap, der har været gået i stykker, eller den er faldet ned fra bordet, eller hvad det er, hvor vi så har skiftet den til 250 kroner. Så jeg ser jo Vitamix som sådan en slags elektronisk bæredygtighed. Altså, når folk siger til mig, at jeg har en blender derhjemme, skal jeg købe en Vitamix, som har sådan en tag livet af den, du har først? Altså, men jeg vil sige, en af de helt store fordele ved Vitamix, det er, at du får den der super lækre konsistens, som jeg ikke har fundet andre blender, der kan lave endnu. Hvor det bliver sådan fuldstændig silkeblødt og gennemblendet, og det er også det, der gør, at vi kan blende en rødbede til noget, der minder om yoghurt på de der 20-30 sekunder. Og det har simpelthen noget at gøre med, at knivbladen i en Vitamix-kande, de er ikke skarpe ligesom alle mulige andre blenderproducenter. De er flade ligesom bagsiden af en køkkenkniv. Så i stedet for at skære tingene i små stykker, så pulveriserer den tingene. Den nedbryder det, altså den knuser det, i stedet for at skære det i skiver. Og det er også det, der gør, at vi kan lave en suppe, som vi kommer til at vise her lidt senere. Det er simpelthen på grund af friktion, så der sidder ikke noget varmeapparat. Det er simpelthen på grund af, at kniven kører så hurtigt, som den gør. Så jeg vil sige, og jeg vil skynde mig at sige, at Vitamix har 100 års jubilæum sidste år. Så det er ikke en smart idé, de har fået. Det er ikke sådan, at de laver plæneklipper, barbermaskiner og el-tandbørster. De laver blender, og det er det, de laver. Og det er, jeg har sådan, om mit navn stod graveret ned ad siden her, så jeg sov godt om natten. Og der er nogle gange nogen, der siger, jeg har købt din blender, Mads. Og hvor ville jeg ønske, det var min blender, og noget, jeg havde lavet. Ja. Absolut. Ja. Fedt produkt. Vi kører også et super skarpt tilbud på det i aften, så det ligger ind på shoppen. Gør det ikke det, Mads? Jo, ja. Man kan spare 2.000. Man får nemlig alt tilbehøret med i dag, så det er tilbud, vi kører med. Og det er jo de her to-go-beholder, som vi desværre ikke har repræsenteret på bordet, men de kommer garanteret flyvende ind lige fra siden af lige om lidt. Men vi mangler de her to-go-beholder på bordet. Så de, der er simpelthen ikke plads til dem. Nej, præcis. Nej, vi skal nok, og så er der kommet skålesæt med, der er dejskraber med, man får nogle bøger med. Ja, så det er sådan et sæt. Yes. Men man kan jo også vinde. Husk at kommentere, hvor du er fra, hvis du først lige er kommet ind her lidt senere. Og vi har jo allerede lige nu trukket en vinder. Jeg har lige været vilkårlig med Facebook her, så vi har faktisk Anne Tejlgaard, som har vundet bogen her. Fantastisk. Så tillykke til hende. Ja. Anne Tejlgaard, tag lige fat i os derude, skriv til info@highonlife lige din information, og så kontakter vi dig og får sendt den afsted. Og vi kører flere konkurrencer her ind til 8:30, så bliver endelig hængende på linjen. Ja. Yes, men lad os komme. Og skyde løs, hvis I har nogle spørgsmål derude. Det vil vi også rigtig gerne høre. Absolut. Blandt andet så fik jeg faktisk et på vej i bilen her. Der var en, der spurgte, hvad er det der energy, du har? Hvorfor skal jeg putte det ned i min smoothie, når jeg får frisk frugt og grøntsager? Det er jo ikke frisk. Og jeg vil sige, grunden til, at jeg putter en lille smule energy en gang imellem, det er jo fordi, at det her indeholder nogle ting, vi ikke finder i vores frugt og grøntsager. Så det er jo adaptogene urter, som vi finder her i Panax, ginseng osv. Til dem, der ikke kender energy, så er det jo et alternativ til kaffe. Jeg synes jo, når man ser Løvenes Hule og så videre, man ser så mange, du ved, iværksættere. Nu laver vi kaffeshot, 4 dobbelt espresso shots, du ved. Og jeg har det sådan, det er jo en ekstern energi. Det er jo ikke en energi, der kommer indfra. Der er jo ikke noget i koffein. Der er ikke noget i kaffe, der giver os energi. Ingenting.
Når vi får energi at drikke kaffe, så er det kroppens respons på det, der giver os et energiløft. Det vil sige, at vi er i gang med at bruge noget, vi ikke har. Vi er i gang med at låne noget. Så derfor så er jeg jo meget stor fortaler for naturlig energi, som kommer indfra. Og som mennesker er vi energigenerator. Vi kan skabe energi. Så ja. Så dem sælger vi. Vi kører dem her med i dag. Så lægger man en ordre i vores webshop ind på higheronlife.dk, hvor vi også har en fan, der hedder Saftig Tilbud. Der har vi lavet en rigtig god priser derinde. Så får man altså den her med, hvis man lægger en ordre i aften inden midnat. Så sender vi en energy med i alle ordre, hvad end det er en bog eller hvad I har købt derinde. Du er i gavehumør i dag, chef. Det bliver helt vildt det her. Det bliver voldsomt. Det bliver voldsomt. Lad os komme videre i de forskellige opskrifter. Det jeg vil demonstrere nu, det er sådan en morgenmadsmoothie, så det er normalt ikke en, man vil tage og drikke, det er en, man spiser. Og det synes jeg er en ret fed følelse også, det der med, at man spiser det, så det giver bare en anden fornemmelse. Så når vi vil lave en spisesmoothie, så skal vi have meget cremet og fede ting, ikke så meget væske. Det er væsken, der gør forskellen. Hælder jeg rigtig meget væske i, vil den blive sådan meget drikkesmoothie. Men nu prøver vi at hælde en lille smule væske i, så vi skal have noget creme i. Det er vores creme, de la creme hedder den simpelthen, som også er fra Shortcut-bogen herover, som er en god deal på inde på shoppen i aften. Så vi har noget banan i, noget avocado i, vi skal have lidt frossen mango i. Så det er også en fin grøn, sådan begynder med måltidssmoothie, hvis man har børn for eksempel, som skal være med på den. Og så skal vi have lidt frisk spinat i herovre også, så vi tager lige en god skvat af det her heller ned her. Og så kunne man, hvis man gerne vil have den endnu koldere, smide lidt par isterninger i også ekstra. Og så hælder vi egentlig bare lidt vand i. Man kunne også bruge lidt havredrik, som vi har til at stå over, men nu tager vi bare lidt vand fra vandhanen. Og den er sådan meget fin og mild, den her smoothie, så der kommer ikke nogen citrusfrugter i den her. Så den syre, vi har i den her opskrift, det er altså den der syre, vi finder i mangoen. Mangoen er jo fantastisk i smoothies, fordi den både bidrager med det søde, men den bidrager også med det der sure og lidt friske. Og det er jo noget af det, jeg anbefaler rigtig meget at tænke over, når vi skal lave smoothies og juice for den sags skyld, at vi arbejder med kontrasterne, så vi både får lidt sødt og lidt syre deri. Fordi den der lidt søde og sure smag kan være med til at kamuflere smagen af grøntsager. Så den gælder især, hvis man skal lave til børn eller til mænd, vil jeg sige, der ikke er vant til at indtage store mængder grøntsager. Helt sikkert. Ja. Godt. Jamen lad os give den lidt gas her. Man kan jo bare give den fuld gas. Man kan også sætte den på smoothie-programmet. Nu demonstrerer jeg bare lige fuld gas for sjov skyld. Så er vi faktisk ved at være der nu, så hvis du lige zoomer lidt ind på den her, så kan du se, den er sådan dejlig cremet og tyk i konsistensen. Yes. Og den vil man kan så... ikke stå her? Jo, det kan den godt. Lad os se, om det kan lade sig gøre. Bum. Den vil vi nok servere i en lille lækker frækskål, som de her kokoskål, som vi har inde på shoppen, men den skal man tit spise med en ske, så smider lidt op i den her. Jeg tror lige, jeg hjælper dig med det. Ja, det er en god idé. Kan du ikke skrabe noget? Sådan, det er godt, vi er to på arbejde i dag, faktisk. Ja, den har jeg aldrig klaret alene. Hvis jeg skulle klare det alene. Jeg skulle måske bruge en ekstra. Og så vil jeg sige, nu er den næsten klar, men det er altså en sindssygt god detalje lige at hætte lidt mysli ovenpå her, for eksempel. Så man får sådan lidt knas på toppen her. Og hvis det er, at man også har lidt børn, så kunne man tage lidt... mange børn, hvis man kun har lidt børn. Fordi der er kun til lidt børn i den her portion her. Så er vi ude i sådan noget som det der. Ja, det så bliver det ikke frækker. Ser den god ud? Ja, det synes jeg da. Det vil være den en god er lidt idé. Voldsom, men sådan er det, når man er ordentlig hand med nogle store hænder. Store portioner til store mænd, ja. Som mig er. Fantastisk. Ja. Fint. Ja. Jamen, lækkert. Nu nævnte jeg lidt det her i forhold til blandingsforhold, når man er i gang. Det kan også være en rigtig god idé at tænke lidt smule over farver. Og det er blandt andet derfor, at man ikke finder nogen rødbeder på bordet i dag. Det er jo fordi, at jeg er ikke stor fortaler for at blande for meget. Nu hedder det jo grønne smoothies. Det er jo ligesom det, der var temaet i dag. Jeg vil skynde mig at sige, at i min verden, så kan en grøn smoothie godt være rød. Og nogen vil måske kortslutte en lille smule op i hjernen. Konceptet er i hvert fald smoothies med grøntsager. Så i dag er de alle sammen grønne, og lad være med at begynde at blande lige dele spinat og rødbede, medmindre man har tænkt sig at putte i en flaske, som er lys og lufttæt. Det er den måde, jeg anbefaler at opbevare juice og smoothies på, det er at fylde flasken op, så det faktisk flyder over, og så skrue låget på, så der ikke er noget ilt derinde. Det er den bedste måde at opbevare juice og smoothies på, og der kunne jeg jo lige vise jer en flaske, vi har stået ude på lageret. Og den kommer flyvende igennem luften her. Yes! Oi! Den har vi lige her, og har vi tilbud på dem? Halv pris.
Så står du og skal have ud og købe julegaver eller et eller andet, ja, godt, der er måske lige lidt lang tid til. Eller bare til dig selv en lille fin julegave. Jeg synes, de er så fine. Hvid perlemor. Og der kan være 500-600 ml i. Så den, er, altså, den har en rigtig fin størrelse. Og har man nu ikke nok smude til at fylde op med, du ved, så fylder man bare lige op med lidt vand. Skru låget på, så der ikke er noget ild derinde. Det er altså den bedste måde at opbevare det på. Så tænk over farve. Tænk over smagskontrast. Og så tænk over konsistensen også. Det der med at beslutte sig for, om det skal være en spisesmude eller en drikkesmude. Ja, det er super vigtigt. Og jeg vil også gerne slå et slag for variation, fordi det er så også en af de ting, jeg rigtig ofte ser, det er, at folk de står og laver den samme smoothie dag ud og dag ind. Og der er nogle ingredienser, hvor man kan sige, det har ikke så meget at sige. Problemet er, hvis man bruger sådan noget som spinat, der indeholder oktalsyre, det er bare ikke godt at få to håndfulde spinat hver dag i et halvt år, i forhold til nyresten og så videre. Så det er derfor, jeg ligesom viser jer et fint udvalg, at bruger man meget spinat, jamen så overvej at købe noget grønkål, eller noget broccoli, eller nogle grønne ærter, eller det kunne være bønner, noget squash. Man kunne også bruge brændeller. De står derude lige nu. Jeg er meget stor fortaler for ukrudt også. Det kan vi også putte dernede. Persille er også en anden fantastisk ingrediens, vi kan bruge. Så det håber jeg også, at vi får jer inspireret til i dag. At vi får varieret. Og jeg vil sige igen, jeg nævnte det før, men vi har altså den her smoothie-gruppe, smoothie 365, hvor vi har godt og vel 7.000 ind, hvor vi sender indkøbslister ud til en uge ad gangen osv. Og det er altså et fantastisk sted at komme, hvis man kunne tænke sig at variere sine opskrifter, således at man ikke får det samme hver dag. Nu vil jeg lave en klassiker, som var med i min bog, High on Smoothies, hopla, som ser sådan her ud. Og det, der er fedt ved den bog her, det er at eksperimentere med forskellige smagsgiver. Så der finder du opskrifter med vanilje og kardemomme og lakrids og kanel og anis osv. Og det er en anden god måde at kamuflere smagen af grøntsager. Og den opskrift, jeg vil lave her, den hedder Kung Fu. Og jeg synes jo, den slår den her Kung Fu-is med mange banelængder. Vi skal have to bananer derned, så kommer vi en stor håndfuld spinat herned. Og min dreng Bertram, han elsker den her smoothie. Det er noget af det, der bliver indtaget rigtig meget af. Det er sådan en klassiker, så ved man, der bliver spist op. Og jeg tænker, at jeg laver den sådan lidt fed drikkeagtig. Så derfor så har vi både to bananer i. Jesper nævnte det før, men noget af det, der giver den her fede konsistens, det er banan, mango og avocado. Det er ligesom de tre veje, vi kan gå. Så nu har vi banan i, vi har spinat i, vi har avocado i. Så skal vi have noget lakrids i, og der bruger vi det her rålakrids. Det bliver også kaldt engelsk lakridspulver, og der skal vi have en teskefuld af det, og det smager jo altså af rustende søm, så er man til lakrids, så er det her genialt, og jeg tænker ikke, at jeg er den eneste, der vil med det. Så tager vi noget stødt anis, og der skal vi bruge en halv teskefuld. Sådan der. Hvor køber man sådan noget hen, Mads? Fordi det er der måske nogen, der ikke lige kender. Ja, altså det der, det er købt i brusen. Ja. Men man kan købe det i mange supermarkeder. Også anis og så videre. Ja. Men ellers kan man selvfølgelig købe det i helsekosten. Og lige præcis den her, den smager altså bedst med noget plantemælk, og det er fordi, det er en lille smule sødere en vand. Ja. Så her der plejer vi altså at bruge plantemælk, og den kan man altså også fint lave på sin egen plantemælk, og en simpel opskrift på plantemælk, det er 1 dl frø eller kerner til 6 dl vand. Og det kan vi kan lave det med cashew, vi kan lave det med mandler, vi kan lave det med hampefrø, vi kan lave det med alle mulige ting. Havregryn, meget simpelt koncept. Skal det være en rigtig lækker plantemælk, så tilføjer vi lige et par dadler og en lille smule salt, så smager den fantastisk. Så man kan så fint lave sin egen plantemælk, men det er kun fordi, jeg er lidt doven her til aften. Ellers så kunne vi godt lige have lavet det, men det er forholdsvis simpelt. Jeg vil også skynde mig at sige, at jeg kunne sagtens have lavet plantemælken samtidig med at have lavet den her smoothie. Så havde jeg jo bare hældt en lille håndfuld mandler, eller cirka en deciliter mandler derned. Måske lidt voldsomt faktisk, fordi vi skal kun bruge 3 deciliter væske. Så der vil jeg bruge en halv deciliter mandler. Og så vil jeg komme 3 dl vand i, lidt salt og et par dadler. Men i og med, at vi bruger den her fra naturlig i dag, så behøves vi ikke det. Så lad os køre en tur med blenderen her. Og så får vi altså sådan en lækker lakridsmode her. Derhjemme vil jeg lige have kørt den 10-20 sekunder mere, men hvad gør man ikke for at skære nogle hjørner her? Så kan vi hælde den op i det her super fede glas her. Den ser god ud. Og så har vi altså en kung fu smoothie her, min ven. Prøv lige smage. Perfekt. Ja. Kan du ikke lige kvalitetstest? Jeg kan godt tage pauser nu. Ja. Jeg kan ikke komme i dag, så jeg sidder og drikker lakrids smoothie. Smager himmelsk. Hvad siger du til den? Smager rigtig godt. Ja. Mm. Ja, den er rigtig god. Skulle jeg sige noget, så er den en lille smule koldere.
Den burde være lidt kold, men ja, det kan de ikke se. Og det har noget at gøre med, at i mit køkken derhjemme, der vil jeg have brugt frosset spinat, som det, vi har liggende her. Det fik jeg ikke gjort nu, men det kan vi fint gøre. Det kan være, at jeg lige får muligheden senere at stoppe sådan en i. Der er nogle gange nogen, der spørger mig, kan den tage frostet spinatkugler? Det er at tage pis på den. Til et forår inde i København, der blendede vi 3 golfkugler. Det tog cirka 60 sekunder og var rent støv. Så man skal altså ikke være bange for at putte frostvej i den. Og jeg vil sige, ødelægger den før mig, så kommer jeg gerne ud og trykker jer sådan. Så det her var et godt eksempel på en god børnesmoothie, som alle børn, som har smagt den her, kan lide. Den er også rigtig fin til voksne. Hvad med de der surer der? Skal vi ikke også lave noget vildt på dem nu, vi er i gang med at køre jydepris? Jamen, dem kører vi jo til 89. Vi kører rigtig god pris på dem. De er også på tilbud. Ja, og der får man altså 10 stålsugerør i medicinsk kvalitet til 89 kroner. Inklusiv en lille børst, som man lige kan køre igennem her, så de bliver rene. Ja. Og den bruger vi rigtig meget hjemme også. Og der er, vil sige, der er rimelig store indgangsrør her. Der får børnene altså direkte indsprøjtning der. Ja, men jeg har set nogen, der sætter på sin Suzuki Swift og kører rundt med. Præcis. Som udstødning. Nå, nu skal vi være seriøse. Ja. Vi kører en konkurrence mere nu. Tænker du med noget olie måske, eller ellers skal vi lave noget sjovt ballade? Vi kan eller også lave noget med nogle sugerøg. Jeg ved godt, det ikke er en del af vores plan der. Men, kan du ikke finde på noget? Hvad med olien? Skal vi gøre noget med den? Olien, ja, vi har også vores... Jeg tænker bare, skal vi ikke lave tilbud med det, eller en konkurrence? Skal vi ikke dele noget af det? Hvad foreslår du? Jamen, jeg foreslår bare, at vi kører et eller andet vildt med den. Vi kunne jo spørge folk om, hvor mange smoothies de måske drikker om ugen. Det går meget sjovt at få noget feedback på, hvor meget bliver det egentlig drukket ud. Vi har jo ligesom erkendt, at vi næsten drikker hver dag. Vi er overhængige. Ja. Jeg vil sige, mit nytårsforsæt hver år, det er at få en juice og en smoothie hver dag. Ja. Så jeg får både en juice og en smoothie hver dag. De fleste dage, så er der nogle dage, hvor jeg kun får en smoothie, nogle dage, hvor jeg kun får en juice, men langt de fleste dage, hele året rundt, der får jeg altså både en juice og smoothie. Jeg plejer at sige, at der er ikke nogen, der kan se på mig, at jeg er 75. Nej, det er imponerende. Det er ret fantastisk. Nej, det passer så ikke helt. Men vi kører også tilbud på den til 2 for 300 i outen. Og det, jeg vil sige om den planteolie her, det er, at jeg vil gå så langt og kalde den for verdens bedste planteolie. Den er jo ultra koldpresset, og så er den jo presset på hamp og hørfrø. Vi har også rosmarin dernede, vi har hybenkerner osv., og den er presset ved maks 45 grader, og kommer maskineriet over de 45 grader, så stopper hele produktionen. Og jeg vil skynde mig at sige, at den måde, man definerer en koldpresset olie på i Danmark, det er, at man ikke begynder at varme den op, efter man har presset, men det vil jo også være idiotisk i forhold til alle de her geniale plantestoffer, der er i. Hvor det her, det er en ultrakoldpresset planteolie, fordi mange af de olier, vi finder ned i supermarkedet, hvor der står koldpresset med store fede bogstaver, ofte har været op på omkring 100 grader. Hvorfor? Fordi der opstår noget friktion, hvis man er nær i røv, der vil presse al olien ud af sine frø og kerner, så opstår der noget friktion, der opstår noget varme, og det går altså ud over de her aktive stoffer. Og det er en af grunden til, at den faktisk skal holde sig. Jeg mener, det er 3 måneder efter åbning. Det er 12 uger, fordi den er loaded med antioxidanter. Så, og den anbefaler jeg at putte i, efter man har blendet sin smoothie. Så man blender lige sin smoothie færdig, og når man så har fingeren dernede og smagt på det, så blender man lige en spiseskefuld med ganske nænsomt, således at vi ikke begynder at blende den med de der 50-60 sekunder. Det er simpelthen være synd at begynde at ilte den på den måde. Ja. Så, skriv lige ind i kommentaren, hvor mange gange om ugen du drikker smoothies. Ikke noget med at snyde, vi vil gerne have et eller tal. Vi dømmer ikke, om du kun drikker en. Nej. det bliver en tilfældig vinder, så længe du deltager. Skriv, hvor mange smoothies du drikker om dagen, om ugen. Ja, og husk at sende nogle hjerter og nogle likes og nogle smileys. Ja, vi skal have lidt kærlighed. Vi står heroppe og sveder. Ja, præcis. Men ellers så havde jeg tænkt, du skulle videre. Jamen, vi kan godt lave sådan en lille cheat, og så lave en suppe nu, og grønne smoothies alligevel, men vi kunne jo godt lave en lille snyder, og lave en suppe i dagens anledning også. Så, jeg havde tænkt, du skulle lave den der persille ærtesuppe, som jo efterhånden er ved at være verdenskendt for. Den er jo næsten legendarisk. Og grunden til, at den er ved at være verdenskendt, det er fordi, at som sagt, i forbindelse med Vitamix's 100-års jubilæums show, har jeg sagt, der blev vi faktisk spurgt, om vi havde en opskrift, der skulle med i forhold til at blive vurderet, og den kunne komme med i deres 100-års jubilæumsbog. Og det kom den. Så persille ærtesuppen, den er gået worldwide. Ja. Så den finder man altså mange steder nu. Det næste er Guinness rekordbog, vi skal have den der i. Ja, den skal vi. vi skal Guinness rekordbog. Ja. Vi finder på noget. Ja. Men lad os lave den, og jeg vil lige sige ganske kort i forhold til suppefunktionen. Der er jo mange, der
falder nærmest på røven, når de ser os lave suppe på Vitamixen. Så hvis man ikke har set det, og man får det demonstreret, så kan man næsten ikke tro, det er sandt. Så det, der kommer til at ske nu, det er, at jeg sætter lige suppen over her, sætter den i gang. Det tager kun 5,5 minutter at lave den. Min kollega løber lige ud og varmer den færdig. Vi gider ikke stå og høre på larmen i de her 5,5 minutter, så kommer han tilbage, og så er det altså varm suppetid. Så rigtig mange mennesker elsker suppefunktionen alene. Og det er et genialt værktøj, hvis du skal have gæster, eller du bare er travlt, du kommer hjem fra arbejde, du aner ikke, hvad du skal lave. Jamen så sæt en suppe i gang, sæt den til at passe sig selv, og så kan du altså lige nå at dække bord, tisse af, så er maden klar. Og dobler du op på den portion, jeg laver i dag, så har du altså nemt 2 kæmpe store hovedretter, eller 4 forretter også. Og de fleste, der har smagt den, de er faktisk også tilbøjelige til at sige, at det, bliver deres, det er deres favoritsuppe i forhold til sådan noget som hummersuppe, som smager fantastisk. Her får vi altså en grøn, lækker, cremet suppe, som slår nærmest alle supper, jeg selv har smagt. Så lad os bare lige kaste os ud i det. Så den her er det persillesuppe, den finder vi også i bogen Powerblending her. Så hvis du skulle være i tvivl, så ligger den altså i powerblending-bogen her også. Og alle opskrifter, vi laver i dag, de er jo også tilgængelige. Er de ikke det et eller andet sted? De bliver sendt ud i morgen på nyhedsbrevet. Så hvis ikke du allerede er på vores nyhedsbrev ind på harrenlife.dk, så skriv dig op. Ja. Fordi Harren Life er jo det mest geniale univers, hvis du er til juicer og smoothies og til ting, man kan lave på blenderen. Jeg laver jo fiskefrikadeller, jeg laver rødbedebøffer, jeg laver alt på min blender, og det kan man altså finde derinde, og det kan man også finde i min bog Powerblending. Yes, good. Suppen her... Persille, frisk, lige skylles. Cirka en håndfuld. Cirka en håndfuld. Det var en stor håndfuld, og jeg har store hænder. Hvis det var dig, så ville det være endnu større, fordi du har lidt større hænder end mig. Det bliver en kæmpe persille, ja. Er det så. Og så har vi lidt squash i. En halv squash cirka, noget i den stil. Og så tænker jeg, at vi skal have lidt ærter i os. Dem kan man tage direkte fra fryseren, hvis man vil. Ja. Og jeg vil lige skynde mig at sige, i forhold til den her suppe, nu bruger vi koldt vand i dag, men man kan faktisk bruge varm vand, så har man et kukker i sit køkken, så kan man lave en varm suppe på cirka 2 minutter. Ja. Så der afkorter man altså lige noget af tiden her. Se, vi finder lige lidt sjov ballade herovre. Vi tager hvidløg. Hvidløg, fantastisk, smager godt. I eksemplet her, bare lige for at demonstrere for jer, den er ganske nydelig, den kommer faktisk ned med skrald og det hele. Yes. Den er lige skyllet, ja. Så tager vi lidt cashewnødder her også, det gør den dejlig cremet. Så det er sådan helt flødeagtigt, når vi kommer cashew i vores suppe. Det gør den. Jeg tænker, en skvat ingefær, der kan man jo justere derhjemme, hvor meget man, hvor vild man er med det, men cirka 1 centimeter. Det her det er sådan lidt over 1 centimeter, men mig og Mads, vi godt lide ingefær. Mænd og kvinder, de bliver aldrig helt enige om centimeter forhold. Så lej lidt med det. Lej lidt med det, ja. Det er nok en rigtig god idé. Man kan skrue ned for ingefæren, som man vil. Hvis den skal være børnevenlig, så måske lade være med at tænke for store mængder af det. Så kunne man lige bruge en skvat citron også. Men vi skal også have bouillon i, ikke? Den tager du bare i, som du gør. Det er jo dit varemærke, som er det. Nu er han kald. Så kom du bare ned med den. Bum. En teskefuld, ikke? Altså. Ja, det er der omkring. Det er noget af den stil. Så og der kan jeg altså anbefale den her Herbamare-bouillon. Den er genial. Lavet på urter fra A-fogel. Den er super, og den kan man finde i mange supermarkeder rundt omkring. Yes. Så hælder vi bare lidt vand i fra vandhanen over. Bum. Så skal vi have låg på, selvfølgelig. Og så kan I så se, at vi har programmerne hernede foran. Vi har smoothie-program, is-program, suppe-program, dressing-program, rengøringsprogram. Nu sætter jeg den sjov nok på suppe-programmet her. Og det har vi også på den sorte dog. Der er også suppe-program på den. Det er der på alle Vitamix. Yes, lige præcis. Og så skal vi se, om jeg kan nå det over. Jeg bruger lige staven lige til at klemme ned her. Bum. Og så har vi ellers suppe her om 5,5 minutter. Sådan der. Vi sætter den lige i gang ude på lageret, så vi ikke skal stå og høre på brummen, og så har vi altså varm, lækker suppe her om 5,5 minutter. Så den skynder mig lige at give til min kollega. Ja. Mens Jesper lige render ud med den, så viser jeg lige, hvordan man gør kanden ren her. Fordi det er faktisk noget af det, jeg synes, der er helt suverænt. Put cirka en halv liter vand ned i blenderen. Har man lavet noget, som er sådan meget fedtet, så put en lille smule opvaskemiddel derned. Bare en enkelt dråbe. Og så blender man lige 10 sekunder. Sådan der. Så skyller man den lige under hanen her. Sådan. Og så er kanden faktisk klar til nye eventyr. Jeg vil ikke overdrive, hvis jeg sagde, at vi brugte vores Vitamixen 3-4 gange om dagen derhjemme. Den kører hele tiden. I min privat, der har jeg sådan et afløb, hvor den kan løbe fra. Tidt så når den ikke engang at blive ordentligt tør, inden vi er i gang med at bruge den igen. Så den bliver brugt mange gange. Skal vi lave mel? Skal vi bruge rismel? Så putter vi helt ris dernede, og så blender vi bare fuld skrald i 20 sekunder, og så er du rismel. Og det kan man gøre med alt. Forleden stod vi og manglede flormel til noget glasur, vi skulle lave, hvor der puttede vi bare sukker ned i blenderen, og blendede 10 sekunder, og så er du flormel. Altså flødeskum, you name it. Så, ja. Men jeg vil lave en smoothie nu, og
Yes, og det jeg vil gøre, det er lige vise, hvordan jeg prepper nogle gange, fordi vi kører faktisk også tilbud på de her smoothie prep poser, og dem kan man få i forskellige størrelser. Nu den her, den er helt ny, så første gang man lige åbner dem her, der skal man lige have ved dem. Sådan her. Og de er lavet i sådan noget, han har sagt, økologisk silikon. Så det er ikke noget, der afgiver nogen former for stoffer. Og så kan man simpelthen pakke de her ting, som man skal have i sin smoothie. Og det, jeg vil anbefale, det er jo, hvis man har travlt, og simpelthen pakke til en uge eller flere dage i gangen. Og så kan man jo passende pakke de grønne smoothies i de grønne beholdere, de røde i de røde beholdere, de gule og orange osv. i nogle andre beholdere. Der var faktisk også en, der spurgte mig, lige angående her med prep, om når man lige tager det hele frost og smider det over. Jeg så faktisk godt spørgsmålet, ja. Og det her, jeg tænkte mig lige at vise. Jamen, det er det, jeg tænkte, det var fedt, ja. Ja, men det skal jeg nok lige vende. Men den smoothie, som jeg er i gang med at prep her, den er til træning. Og det, der er vigtigt i forhold til træning, det er jo at få neutraliseret den syre, som bliver opbygget i musklerne, når det er, vi har været ude og lave hård træning. Også noget som natrium og kalium, det er nogle stoffer, vi mister, når vi træner rigtig hårdt. Så det der sellering kommer ind, den indeholder masser af de der stoffer og mineraler. Og vi har også agurken, som er super basisk. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil lige brække i nogle mindre stykker. Agurken kunne jeg også godt finde på at brække i lidt mindre stykker, så vi har to stilke selleri hernede. Vi har en tredjedel agurk, så har vi et stykke ananas. Igen, lad være med at putte hele ananas ned i en stor klump, for det siger sig selv, det bliver sådan en kanonkugle, når vi kommer derned. Så kommer jeg lige lidt avocado der i også. Og så skal I bare til løjer her, fordi jeg har nemlig snydt lidt. Så det her, det er et godt eksempel på en smoothiepose, som lige er forberedt her. Og vi har altså mange videoer også, hvor man forbereder. Men den kan man jo så passende smide i fryseren. Og så en dag, når man lige er lidt bagud på point, og man ikke har tid og overskud, og man ikke lige har forhandlet ind, så har man sådan nogle nødposer liggende inde i sin fryser. Og nu henter jeg lige... For jeg er nemlig, som sagt, jeg er snydt lidt. Så jeg har allerede været i gang med at fryse en ned. Så her i, det gik hurtigt, hva'? Det var du også imponeret, hva'? Hold da, hold da, hold da. Så det, I kan se her, det er, at vi har vores frosne agurk. Så har vi ananas, vi har selleri. Og så skal vi have noget vand dernede. Det kunne faktisk godt være, at vi lige skulle have haft en lille smule mere vand. Sådan der. Og nu snakker vi jo i forhold til eftertræning, vil det også være en god idé at få noget protein dernede. Og der vil jeg bare lige nævne vores veganske proteinpulver, som vi har lavet, som smager fantastisk. Det er neutral i farve og går til alle slags smoothie. Så det er jo godt at få noget protein efter træning. Det kunne også være et æg, man kommer derned. Men det her, det vil være et godt bud på en smoothie efter træning. En grøn smoothie efter træning, som vel at mærke med til at neutralisere syre i kroppen, og det er jeg meget stor fortaler for, fordi at min erfaring er, at rigtig mange mennesker, de får sure, og en af de grunde til, rigtig ofte, når vi får ondt i kroppen, så er det faktisk ikke, det er et syreproblem, folk har, fordi syre altid bliver parkeret i det svageste sted i kroppen. Så nu giver jeg den lige en tur med blenderen her. Jeg kan godt finde på lige at bruge staven her. Og grunden til, at jeg lige bruger staven, det er på grund af agurken der, som var ret stor. Så fik vi altså blendet dem. Så jeg vil sige, tricket, når vi smoothie prepper, det er ikke at få gennem for store stykker. Det vil sige, skal du nu en hel appelsin i, så lad for guds skyld være med at putte en hel appelsin ned i den der prep-pose, fordi det kan godt være lidt svært, hvis der ligger to frosne kanonkugler ned oven på kniven. Så selvfølgelig skal appelsinen skrælles, det siger sig selv, ellers vil den komme til at smage meget bitter. Men en appelsin som den her, den vælger jeg altså lige skære i to eller tre stykker, når det er, den skal fryses ned. Så kan vi lige hælde den op i beholderen her. Og så har vi altså en rigtig god smoothie her til eftertræning. Voila! Yes, stærkt. Jeg trækker lige en vinder her, mens du lige tager en dyb vejrtrækning, min ven. Og vi havde jo to olier på konkurrence her, og vinderen bliver Marianne Minet-Petersen, eller Minet-Petersen. Så Marianne Petersen, nybegynder og blev afhængig af smoothie, skriver du, at du har vundet. Så skriv til os på vores infomail, info@highonlife.dk.
og så kontakter vi dig og får sendt det her. Og lige apropos det her med at sende, det er jo sådan, at resten af dagen i dag til midnat, alle der ligger en ordre inde på vores hjemmeside, der får man også energy med helt per automatik. Automatik simpelthen? Ja, ja. Fantastisk. Automatik. Automatik. Du er jo gammel automekaniker, ikke? Ja, præcis. Det er så automatisk. Så Suzuki Swift og dig, det kører bare. Det kører bare. Så det sker helt af sig selv, hvis du ligger en ordre i aften, så er energy helt automatisk med, sådan generelt vil jeg sige. Så der skal du ikke gøre noget inde på vores shop i forhold til det. Og voilà, se, så kommer suppen ind, ja. Fantastisk. Suppedelen er færdig, så nu leger vi til, den havde kørt her i 5 minutter. Og så, når man løfter låget her, så kommer der sådan en dejlig, dejlig, dejlig fornemmelse op. Og man kan nærmest dufte det her i huset. Jeg ved ikke, om jeg kan sende noget ud til jer, også sådan røgsignaler eller et eller andet. Men nej, der sker ikke så meget derude. Fedt, men den er fantastisk, den her. Den smager skide godt. Man kan eventuelt hælde den op i en skål. Hælde lidt græskar på, har man lidt leftovers, altså rester fra dagen inden, det kan være lidt kylling, lidt ris, lidt quinoa, bulgur og et eller andet, så kan man sagtens lige hælde det ned i for at få noget ekstra mæthedsfornemmelse også, eller har man et stykke fisk eller sådan noget, det fungerer perfekt med det her. Så den her, det er altså guld værd, hvis du har en travl hverdag, du gerne vil have noget nem mad, fastfood, men det ikke skal være junk, du spiser, men noget sundt og nærende, så det her er det bedste værktøj, du kan have. Yes. Og det tror jeg også er en af grunden til, at vi, altså hjemme hos, der laver vi jo sup 1 til 2 gange om ugen. Det er genialt. Jeg vil lige vise, hvordan man laver en lækker to-go smoothie, som er sådan et, den hedder Persille Punch, og den er med i min bog, Shortcut. Og det er jo altså det her, blandt andet det her sæt, der følger med, når det er, at hvis man køber blenderen, så kører vi altså tilbud lige nu, hvor du får tilbehør med. Man sparer altså 2.000 kroner. Og det er til at lave mindre portioner i, dips og dressinger og nødesmør og så videre. Vi har vores to-go beholder her, som jeg primært bruger til smoothies. Jeg kan også godt finde på at lave dressinger i det, altså store portioner dressinger. Og så sætter man den simpelthen bare op på enheden her og kører en tur. Men jeg vil lige komme nogle ingredienser dernede. Vi skal have nogle vindruer dernede. Og jeg vil sige, bruger man frostvarer, når man bruger de her to-go-beholdere, så er det en god idé. Normalt, når jeg anbefaler at stakke sin blender, så anbefaler jeg at putte de friske ting i bunden først, og så de frosne ting ovenpå. Her, der skal vi gøre det lige omvendt, fordi kniven jo sidder nede i bunden. Så der vil vi gerne have de frosne ingredienser i bunden, og så de friske ovenpå. Men i og med, at vi ikke skal have noget frosne grøntsager, så kommer jeg lige lidt is dernede. Så kommer jeg noget persille dernede. Og det vil jeg så faktisk sige, når jeg tænker over det, det vil vi ikke have mast helt op i toppen, fordi hvis vi maser det ned nu, så bliver det siddende deroppe. Så vi kan gøre det, at vi lige putter lidt vindruer derned. Vi skal lige have en lille håndfuld vindruer herned. Sådan der. Og så kan vi komme noget avocado herned. En halv avocado. Vi skal også have noget lime derned, og den skræller jeg også lige groft. Jeg vil godt have en lille smule af skrællen med. Fordi de der bitterstoffer faktisk kan være ret lækre. Men igen er det en balance. Og så kommer vi noget vand derned. Sådan der. Og så skal vi altså lige have en bunke antioxidanter på toppen her. Nu håber jeg ikke, at vandet løber ud over det hele her. Sådan der. Spændende! Det bliver interessant det her. Den er fyldt til bræstepunkte. Sådan der. Ja, og så er der, hvad hedder det, nogle sikringer her på, man lige skal være opmærksom på. Det vil sige, hvis man får spændt den for hårdt eller for lidt, så kan den ikke starte. Så det jeg gør, det er, jeg sætter den lige på her. Og så kan jeg se, når der er sådan en fætter, der lyser dernede, så sidder den ikke ordentligt. Så kan man enten løsne den lidt, eller spænde den lidt. Se, nu er der forbindelse. Nu er der ikke forbindelse. Nu er der forbindelse. Så kører vi en tur. Så har vi altså et persille punch her, og det vi så gør, det er, at vi skruer lige låget på, og så kan vi sidde og nyde den i bilen på vej på arbejde, i stedet for at skal skynde os i kasten i ansigtet fra morgenen af, for eksempel. Så kan vi tage den med og opbevare den på køen. Så, men som sagt, jeg bruger dem også til dressinger. Jeg er meget stor fortaler for at få lavet nogle gode dressinger. Hemmeligheden ved en god salat, det er de her store, fyldige, lækre, velsmagende dressinger. Så det her med altid at have en god dressing stående i køleskabet, det kan altså også noget. Yes. Super lækkert. Mads, der er mange, der sådan spørger generelt i det her, jeg kan ikke tåle avocado, jeg kan ikke tåle banan, hvad kan jeg bruge? Altså, vi har faktisk sådan en erstatningslist i Shortcut. Perfekt. Jeg ved ikke, om den ligger på hjemmesiden, men om ikke andet, så ligger den i hvert fald i den bog. Den koster 100 mand. Og der er simpelthen været inde og kigge på, hvad er det for nogle standardingredienser, vi bruger, og hvad kunne jeg anbefale af alternativer. Så, yes, men okay. Der er jo nogle ting, man kan sige, en frugt eller en grøntsag lever op til, og den er jo ikke kommet i uden grund.
Man kan ikke sådan fjerne nogle ting fra en smoothie. Altså, fjerner man et stykke ananas, jamen, så vil det måske være meget godt at få noget andet i, som er sødt og frisk. Og det samme med citrusfrugter. Men der er masser af muligheder. Ja. Ja. Fedt. Jamen, så fik vi lavet vores to-go smoothie her, og jeg vil skynde mig at sige, at den her beholder, den er altså virkelig, virkelig god at drikke af. Så er der termofunktion i den, det vil sige dobbeltlag, den kan stå i bilen, uden der løber kondens ned i midterkonsol og så videre. Men sådan er det med Vitamix. Vi er oppe på øverste rille, sådan rent kvalitetsmæssigt. Det må man sige. Lige apropos det, så har jeg lige kørt igen her. Jeg kan se, Brian Reinholdt, han skriver, at de har slidt 8 blender op tidligere, og nu har de endelig fået en Vitamix, yeah, og den holder. Ja, ja. Så det der med, du ved, jeg møder nogle gange nogle mennesker, der siger, jamen, vi tager den bare på garantien, du ved, så kan de gå ned og hente deres skodde blender, du ved, og få den byttet 8 gange, men det er noget forfærdeligt miljøsvineri, det her med, at tingene skal jo oftest transporteres fra Østen, og det skal skilles af med sig igen. Altså, alle kommer til at eje en Vitamix på et tidspunkt. Alle, der bruger blender hver dag, de kommer til at eje en Vitamix, fordi det er sådan, altså, jeg hører det hele tiden. Endelig. Og jeg mener seriøst, når jeg siger, at der er et liv før og efter. Og jeg elsker, når folk kommer og siger, at du har sgu ret. Der er et liv før og efter. Det er bare noget andet. Altså, det er virkelig blender game, der bliver oppet. Ikke? Det må man sige. Ja. Og vi er i gang med 8 retter. Vi er på 6 retter lige nu. Og hvis I kommer med her lidt sent, så husk endelig at skrive, hvor I kommer fra i kommentarfeltet derinde. Hvilken by? Vi trækker jo lod om en Vitamix her, inden vi går hjem i aften. Og vi skal drikke masser af grønt smoothie, som mig og Mads, når vi er færdige. Det bliver helsedruk. Vi kommer til at tisse hele natten. Så jeg tænker bare, vi hopper videre, og jeg vil demonstrere ganske kort, hvordan man kan lave en grøn dessert smoothie, eller lidt over i nærheden af en is, fordi at det kan faktisk godt lade sig gøre at lave en lækker grøn smoothie, også, som kan bruges fungere som dessert også. Og den her, jeg vil lave nu, den hedder myndemus. Den er også fra vores bog. Nej, det er den ikke faktisk, det? Ikke. Er det sådan en hemmelig opskrift? Nej, men det er faktisk det fordelen ved at have lavet bøgerne. Det er, man har rimelig godt styr på, hvor jamen, de det er det. Ja. Så den er hemmelig. Nej, det er den ikke. Den er faktisk fra verdens grønneste, som vi udlovede før. Ja, jeg ved ikke, den har vi sendt afsted. Den er allerede blevet sendt. Den er pakket, lager folk i de her på. Det er godt, så. Den er fra den grønneste. Men det, der er lidt specielt ved den her dessertsmude, det er, at vi ikke har noget frugt i. Det er nemlig så den er nemlig genial til folk, der er diabetes, eller folk, der ikke ønsker at fuck med deres blodsukker. Så vi har den her meget fede avocado i, det er den, der gør den sådan ultra cremet. Indeholder masser af gode fedtstoffer, og jeg er jo kæmpe fortaler for fedtstoffer, altså gode kvalitets fedtstoffer. Et af de værste kostråd, der nogensinde har været i Danmark, det er, at vi skal leve fedt fattigt. Det er et forfærdeligt råd, fordi alle vores celler er jo opbygget af en cellemembran, og hvis vi lever fedt fattigt, så er det eneste fedt, vores krop den kan opbygge den der cellemembran af, det er alt det fedt, vi ikke ser. Det er det, der gennem de kager, slik, chips osv., og så har kroppen ikke noget valg. Hvor når vi får nogle af de gode fedtsyre, så kan det lidt bedre se igennem fingre med, at vi nogle gange spiser nogle dårlige fedtsyre, for sådan tænker, jamen, det brænder vi sgu af i vores energidepot, eller hvad ved jeg på anden måde. Ja. Så gode fedtstoffer, det er genialt. Vær ikke bange for at bruge avocado og den slags ting. Det minder mig om, jeg elsker, når vi er ude og holde foredrag, og du er på, og du så siger, hey, spørg mig om noget med bøgerne, jeg har ret godt styr på det. Jeg er godt inde i dem, plejer det er sådan lidt sjovt. Jeg er godt inde i dem, ja. Og så er der bare... Det er heldigvis ikke, så det er perfekt. Ja. Vi hopper direkte videre i desserten her. Vi har noget avocado, vi hælder noget agurk i, vi vil have noget lækkert myndig også. Og en af de ting, jeg gjorde i gamle dage, før jeg fik en Vitamix, det var, at jeg tit tog og alle bladene og store... pille den ned og stilk, men efter Vitamixen, så kan man lige lave et lille shortcut der, og simpelthen bare smide den ned, som der. Den kan sagtens klare de her stilker også. Limen, som Mads forklarede før, vi grovskræller den, så vi stadigvæk har lidt bitterstoffer i. Og så vil vi faktisk have lidt ærter i også, tænker jeg. Ja, ærter. Ærter fyldt med C-vitamin og zink og også E-vitamin, som jo er sådan en naturlig skønhedspleje. Du fyrer den af. Jamen, der er ingen grænse. Jeg har været til så mange fordomme med dig, chef. Nej, han er meget ihærdig deltager. Det er fantastisk, ja. Og E-vitamin, det er jo godt for huden, er det ikke sådan, chef? Ja, det er også godt, men A-vitamin er jo hud. A-vitamin. Jeg mangler jo noget, der er godt til håret. Kan du, er der noget der? Ja, så skulle du over i de grønne herovre. Jamen, så skal vi have kokosmælk. Ja, den giver en meget lækker cremet konsistens også. Så den tænker vi skal med også. To deciliter, ikke? Ja, vi skal cirka have sådan. Det er en halv, ja. Det er altså godt. Det er sådan lidt på slum, tænker jeg. Ja, vi kan jo stå undervejs jo, ikke? Men det er meningen, skal blive sådan helt fed og lækker. Og så vil jeg skynde mig at sige, at i og med, at vi har skralden med, vi har en lille smule skrald med fra limen, så lad være med at lave den her ting, I lige spiser resten i morgen, fordi den bliver ekstremt bitter. Sådan er det altså med limefrugt, og det gælder også, hvis du laver smoothies, og du så lader dem stå i køleskabet en dag, eller bare en halv dag faktisk, så bliver det enormt bitter. Så er det bedre at bruge citron, hvis det er noget, man har tænkt sig at gemme, for den bliver ikke lige så bitter. Ja. Så her vil vi jo helt klart køre på isprogrammet, fordi vi er over i sådan lidt en is. Så jeg sætter den på isprogrammet her. Bum. Og så bruger jeg lige staven til at presse det ned, fordi at, det er sådan lige lidt tykke konsistenser, det er godt at arbejde lidt med tamperen, når man laver de her tykke konsistenser. Det er det samme, når man laver hummus og Nutella, det er meget godt lige at bruge staven. Og så giver vi den ellers bare gas.
så hæver den farten til 400 km i timen. Godt og vel. Ja. Så kører det. Så er vi i gang. Nu med låget her. Vi er lidt utålmodige her. Vi skal også nå en sidste opskrift. Så bum, ned med den. Og jamen, så, det går fint. Vi har 6 minutter. Ja, men det er også det. Der er ingen stress. Og hvis Mads lige holder sig for øren, så kan jeg give jer et lille råd. Ah! Det er lidt mørk chokolade på toppen. Er også den her? Det kunne man sagtens, ja. Mørk chokolade kan man bruge på alt. Altså, der er ingen grænser. Bum. Jeg tror lige, vi laver en kvalitetskontrol her. Det må vi hellere lige, ja. Er jeg bestået? Den smager lækker. Det er flot lavet. Jeg må godt komme bare arbejde. Jeg må godt lige have blendet 10 sekunder længere, men nu skal jeg vel lige nogle hjørner. Det gør vi. Ja. Jeg bliver nogle gange spurgt, Mads, det er ligesom om, jeg ikke rigtig kan blive mæt af de her smoothies. Og når jeg så begynder at spørge ind, hvad folk putter i, så er det ofte de her banan- og skovbær-smoothie. For at vi mennesker, vi kan føle os mætte, der bliver vi nødt til at få dækket vores behov for mikro- og makronæringsstoffer. Og makronæringsstoffer, det er jo fedt, kulhydrat og protein. Og dem får du altså ikke. Du får primært kulhydrat, når det er, du laver sådan en bær- og banan-smoothie der. Så overvej at få noget protein dernede. Det kunne være noget proteinpulver, men det kunne også være noget æg, det kunne også være nogle kikærter. Få noget i der mætter, det kunne også være noget mandelsmør, nogle havregryn, noget, der giver noget fylde og meget gerne også noget fedtstof. Og mikronæringsstofferne, jamen det kommer af sig selv. Det er primært det, vi finder her. Det er primært mikronæringsstoffer, og det er noget, det rigtig mange mennesker får for lidt af. Og fordelen ved alle de her mikronæringsstoffer, som alle de her planter indeholder, det er, at de får vores krop til at opføre sig ordentligt. Så, og det vil vi gerne. Det vil vi rigtig gerne. Det kan godt være, at nogle af de her planter indeholder x antal enzymer, men hvad nu hvis det sætter gang i produktionen af 5 milliarder enzymer, der kommer ned i kroppen? Og det er nogle gange de antioxidanter, der er bedst for vores krop, det er dem, kroppen selv producerer. Så det er fint, at der er antioxidanter i vores frugter og grøntsager, men stimulerer vi kroppen til at producere dens egen antioxidanter, så er vi altså rigtig, rigtig godt kørende. Så nu laver jeg den sidste opskrift her, og den hedder bombastisk basilikum. Og det er også en 100% grøn smoothie. Jeg synes, det smager fantastisk. Vi skal have noget lime dernede igen. Vi skal have en gul peberfrugt dernede, og har en kraftig blender som den her, så kommer vi den bare ned, som den er her. Med top og kerner og stilk og det hele. Vi skal også have noget avocado i, og i og med, at den hedder bombastisk basilikum, så vil vi også gerne have noget basilikum i. Den har vi stående herovre. Og den er rigtig god i forhold til den årstid, vi går og møder. Den er antiviral og hjælper med at bekæmpe bakterier og den slags ting. Så det er sådan et kys fra sydlig himmelstrøg. Den kan vi godt lide. Så kommer vi lige 3 dl vand dernede. Jeg har ikke nævnt det, men jo, det gjorde jeg faktisk, det her med olien. Lad være med at putte den i til at starte med. Nu kan vi lige prøve med den her. Så blender vi den lige. Nu giver vi den bare lige 20 sekunder i dag her. Jeg sad og læste, vi opdaterer nogle gange vores bøger, sådan går det, når man sælger så mange, som vi gør. Så fandt jeg en gammel PDF fra da jeg startede med at lave opskriftsbøger. Der kunne jeg se, at jeg brugte noget billigere blender på det tidspunkt, fordi der stod, at den skulle blendes i 2 minutter. Det ville aldrig gå på en Vitamix. Så ville vi begynde at varme tingene op, så ville det blive en rygende varm smoothie. Så det er meget sjovt, at man, hvis man har en ordentlig blender, kan blende tingene meget mere sådan silkeblødt og meget hurtigere. Lige apropos billige blender, kan vi lige ganske kort lige nævne Satan, vi har med os. Vi sælger den til 1200 i dag, får man taste boss, og den fungerer egentlig ligesom to-go-beholderen, vi havde på Vitamixen herovre. Jeg har testet mange to-go-blender, de hedder jo alle mulige Night Rider, og jeg skal komme efter derude. Det her, det er en Satan, og den er fantastisk, og det er en rigtig, rigtig god begyndersmoothie. Vi sælger den til 1200 kroner. Så og der pakker man den egentlig bare på samme måde, og så følger der selvfølgelig drikkelåg med og så videre. Så er der en lille streg der skal passe ud for. Så nu kommer jeg lige olien i her. Cirka en spiseskefuld. Eller en halv afhængig af, hvor meget energi man vil have. Så blender jeg den bare lige ganske kort. Sådan der, sådan olien lige bliver fordelt. Og så er vi faktisk klar med vores bombastiske basilikum her. Åh, kunne man lige se, jeg var gammel bare tænder der. Det kan man. Og bare duften af den der basilikum der, og limen. Mm. Den er spændende. Så hvis du kommer til det niveau, der hedder jobba banansmoothie, og tænker, at du godt kunne tænke dig lidt mere eksotisk, så begynd at eksperimentere med nogle af de her krydderurter. De er geniale, og de er så topsunde for os. Vi får alt for få bitterstoffer. I gamle dage, der havde vi jo krydderurter hele vejen rundt om huset.
Så det her med at invitere nogle flere bitterstoffer ind. Vi er ment til at producere 2 liter galde i døgnet. Rigtig mange mennesker, de producerer 2 deciliter. Prøv at forestille jer, hvilken katastrofal effekt det har på, om I kan nedbryde de ting, I spiser. Så det er fuldstændig oplagt, at eller vigtigt, essentielt, at vi får nedbrudt de ting, vi spiser. Så du er ikke, hvad du spiser. Du er det, du optager. Og når vi blander vores ting på den her måde og får det nedbrudt til cellulært niveau, så øger vi optageligheden dramatisk. Så ikke nok med, at vi får flere planter, vi får også nemmere ved at optage dem. Ja, fedt. Lad os lige ganske kort opsummere det her med energy og de tilbud, der er, så alle folk, der er mange folk, der også lige skriver om det, og så trækker vi en vinder om Vitamix her til ting, vi skal have gjort. Jamen altså, vi kan jo starte fra en kant af. Energy, hvis du bestiller i dag, får du en bødt energy med, gratis. Der skal man ikke gøre noget, det sker helt af sig selv. Bare du lægger en ordre ind på shoppen, så er den med. Yes, uanset. Så kører vi tilbud på vores olie, der kører vi 2 for 300, vi har vandflasker, kører vi halv pris på, er vi der orienteret. Vi har stålsugerør også. Dem kører vi også til 89. Vi har blender, man kan vælge mellem A3500, som er topmodellen i stål, og vi har også A2500, og der sparer man altså 2.000, fordi man får alt tilbehøret med, så kører vi Sage The Boss To Go til 1.200. Ja. Har vi andre ting? Nej, bøger. Men ellers kan man jo ind på High On Life, ikke? Og så under den der saftige tilbud der, der ligger det hele også, så man kan tydeligt se det inde på hjemmesiden under saftige tilbud, som er rimelig. Jeg har slet ikke nævnt det hele. Men vi skal også have trukket en vinder. Kan vi skal have trukket en vinder, ja. Eller hvad? Ja, træk en vinder af Vitamix. Er I klar derude? Så vi får en fanfare. Er der flere spørgsmål, vi skal have svaret på, inden vi sender folk videre? Det kan godt være, at vi lige skal runde af med et allersidste spørgsmål inden, men jeg tror, vi kommer meget godt omkring det, men ellers har vi jo rigtig mange ting. Størrelsen på de 2 slags fryseposer. Kan du hente en stor pose, Jim? Det har vi her. Ja, det har vi her. Hvorhen? Lige nederst der. Bum. Du er godt kendt i mit køkken, Jim. Det er det, jeg kan. Hold nu fast, så kan I også lige se farverne her. Da. Ja, så her har vi de store poser. Jeg vil sige, her kan man godt lave til hele familien i hvert fald. Ja. Hvad står der? 3 liter. Og så har vi de mindre her. Og det var den, vi brugte tidligere. Så, men de går aldrig til. Dem kan I også have resten af jeres liv. Ja. Jeg tror ikke, vi kan trække den længere. Nej, lad os få trukket en vinder. Vi trykker lige her, og så ser vi, hvem den peger på. Den må du hellere fortælle, hvem det er, der har vundet. Det er en Vibeke Berge. Berge, ja. Berge? Ja. Berge, ja. Vibeke Berge. Ja, i Vedbæk. Ja. Stort tillykke. Du har vundet en Vitamix A2500, inklusiv alt. Sådan. Bum. Fedt. Er der noget, du vil sige? Har du en bevinget ord? Stort tillykke. Ja, stort tillykke. Skriv til os. Husk lige at kontakte os, så du får info. Snabel-a-highonlife.dk. Det var en kæmpe fornøjelse som altid, og vi stiller op igen næste måned, og så giver vi den altså noget gas. Ja. Så følg med på linjen. Tilmeld jer vores nyhedsbrev. Tak for i dag. Ha' det rigtig godt. Hej, hej.